Klokken er 10:15. Det er den 25. oktober. Eleverne på Grejsdalens efterskole har lige fået frikvarter. På samme tidspunkt stiger Peter Nielsen, 19 år, ud af sin for nylig indkøbte bil. Under armen bærer han en angrebsriffel. Jamen, jeg ser den her mand fuldstændig urealistisk. Altså, jeg regner med, det er et land, der er stukket af fra et psykisk hjem med et legetøjsgevær. Men så ser fuldstændig vanvittigt. Jeg kan se, at han ligner en på vores egen alder. Og han så begynder at skyde, ja. Peter Nielsen begynder at skyde med sit automatvåben. Først går han ind igennem den større spisesal. Derefter ned mod dagligstuen. Jeg sidder inde i foredragssalen på det tidspunkt, hvor han kommer. Jeg kan se ham ude på parkeringspladsen. Da jeg så hører, da han går ind i vores spisesal, jeg hører, at han begynder at skyde, så løber jeg bare alt, hvad jeg kan, rundt om. Så jeg kommer ud til vores rygersted, og så råber jeg bare til dem, at de skal lægge sig ned, fordi der er en galning i huset, der skyder. Peter Nielsen fortsætter med at skyde. Han har på daværende tidspunkt allerede dræbt 2 lærere, 2 elever, såret 5 elever. Han fortsætter op igennem skolen, tænder op til pigegangen. Ja, så går der lidt tid. Der sker noget igen. Der er utrolig mange, der har gemt sig op på deres værelser. Så jeg bestemmer mig for, det er fuldstændig vanvittigt af mig, bestemmer mig for at vi går en runde for at se, om han er smuttet. Ja, så kommer jeg ned i en af vores lokaler, og så kan jeg bare høre de sygeste skrig over fra pigegangen. På pigegangen dræber Peter Nielsen yderligere 5 personer. Sårer 10. Takket være brandtrappen, de fleste af pigerne ud. Jeg bestemmer mig for, at vi gør en undtagelse af vores regel om, at drenge ikke må være på pigegangene. Lige gå op og kigge. Jeg kan høre, der er ro deroppe. Og så ser jeg, da jeg kommer derop, ligger bare 5 piger. Det ligger fuldstændig livløst. Og der er flere, der råber og skriger nedenunder. Peter Nielsen er gået ud igennem brandtrappen ved Store Pigegang, igennem haven, op igennem dagligstuen og op til vinkelgangen. På vinkelgangen dræber han 10 drenge, såret 2. Jeg finder mig et gemmested sammen med nogle piger, og sidder jeg så der og flæber sammen med dem, hvor jeg så kan høre, det er fuldstændig, aldrig nogensinde har jeg været så glad for at høre, at politiet kommer. Jeg kan høre sirenerne. 20 minutter efter, at Peter Nielsen er trådt ind på Grejsdalens efterskole med sit skarpladte våben, når politiet frem. Det samme gør indsatsstyrken, som har hovedkvarter i København, som er fløjet over med helikopter. Efter en meget kort ildkamp bliver Peter Nielsen ramt i benet og i brystet og dør på stedet. Altså, jeg har været vred lige siden. Altså, selve det her forløb, altså, jeg må indrømme, det gik meget, meget stærkt. Men at jeg så finder ud af, at der går 20 minutter,
inden politiet de kommer. Altså, jeg synes, det er fuldstændig hul i hovedet. De har en afdeling lige nede i byen. Altså, det tager mindst 5 minutter at køre herop.